Forever Living Products er en multinational virksomhed, som kommer fra USA, der har fokus på produktion og salg af helse- og skønhedsprodukter baseret på aloe vera. Selve forretningsmetoden er primært baseret på en unik forretningsmodel kaldet Multilevel Marketing, eller MLM. I Forever Living Products forretningsmetode kan enkeltpersoner kendt som uafhængige forhandlere tjene indtægt ved at markedsføre og sælge virksomhedens produkter direkte til forhandleren. Forhandleren har også mulighed for at bygge et team op, hvor at de får andre forhandlere under sig og kan tjene provision baseret på salget og præstationer af deres team. Forever Living kan du finde produkter til at takle alt fra hudproblemer, hårproblemer og til at løse problemer relateret til immunforsvaret. Har du lyst til at høre mere, så hører jeg gerne fra dig. Hej.